Hej og velkommen til den her yin yoga sekvens. Vi skal arbejde med udrensning af vores blæremedianbane og vores nyrer. Og det er nogle gode øvelser til tidspunkter i livet, hvor at du måske har angst eller er bange for noget, urolig for noget. For eksempel op til eksamener, eller hvis du er stresset i livet, så er det nogle gode øvelser at lave. Så er det også nogle rigtig gode øvelser på ryggen og nakken og hele bagsiden af din krop. Så for at du har en tæppe eller en yogamåtte, som du kan ligge behageligt på, og at du også har et eller to tæpper ved siden af, som du kan bruge til at sidde på eller ligge ind under dig. Vi starter med at komme op og sidde på et foldet tæppe. Så kom gerne op og sidde, så du har lidt højde her. Og så sidder du bare i en behagelig position med fødderne. Og lige hviler hænderne på lårene. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Det gør du en gang til. Indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. En sidste gang. Giv slip på tanker om, hvad du har lavet i dag. Hvad der skal ske, efter du har lavet yoga. Og lige et øjeblik, træk din opmærksomhed hele vejen ind i din krop. Og læg mærke til, hvordan du har det inde i kroppen. Og bring opmærksomheden hele vejen ind i dit åndedræt. Læg mærke til, om dit åndedræt er oppe i brystkassen, eller om det måske er mere nede i din mave. Og så når din næste indånding kommer, træk dit åndedræt hele vejen op mod din lænd. Fortsæt, at du kan sprede lænden ud, så den udvider sig. Og på udåndingen, så trækker du maven ind. Indånding klasser bredt over lænden. Udånding træk maven ind. Slap af over skulderbladene. Slap af i kæben. Indånding klasser bredt. Udånding træk maven ind. Tune ind på det her aktive yin yoga åndedræt, som vi skal arbejde med igennem den her sekvens. Herfra blinker du øjnene åbne. Går dine fødder frem foran dig, så dine fodsåler er samlet. Samlet fødder, så trækker du fødderne hen til din krop. Løft dine baller lidt fri af tæppet her. Så fletter du fingrene og lægger dem rundt om dine fødder. Pres dine fødder lidt sammen, så knæene kommer nedad. Hvis ikke du kan mærke, at du kan få knæene nedad, så kom lidt højere op og sidde. Tag en dyb indånding, kig op med en ret ryg. Udånding, træk din mave ind og læg dig frem med en ret ryg, mens du kigger op. Indånding, kig frem. Udånding, træk maven ind, kom frem med en ret ryg. En gang til indånding. Udånding, træk maven ind herfra, så runder du skuldrene, nakken og hovedet til sidst. Slap af i hovedet og lad hovedet blive tungt. Slap af i dine arme, selvom at du har fat om fødderne. Og så på hver indånding, så pres din hæle ind mod hinanden. Udånding, træk din mave ind. Udånding, pres hælene mod hinanden. Udånding, træk maven ind. Når du trækker maven ind, så find en fornemmelse af, at dit sæde søger tilbage, som om dit haleben har en forlænget snor, der søger ned imod jorden, og din overkrop er tung. Udånding, pres din hale mod hinanden. Udånding, træk maven ind. Indånding, pres hælene mod hinanden.
Udåndingstræk i maven. Slap af i kæben. Slap af over skulderbladene. Hvis de bliver anstrengende for dig, have dine hænder om dine tær. Gå dine arme lidt frem, så for du har bredde over forsiden af brystkassen ved kravebenet. Men lad hovedet være tungt. Min ånding, lad os være bredde. Udånding i maven. Herfra fletter du fingrene, tager dine hænder om og læg i din nakke, og albuerne lidt ud til siden. Tag en dyb indånding her. Udånding, træk maven ind, træk sædet tilbage, læn dig lidt fremad. Indånding, plads og bred det hele vejen om i din nakke. Udånding, træk maven ind. Kig ind mod din navle og slap af i din nakke. Og ryghvirvel for ryghvirvel ruller du op. Hovedet til siden. Tag armene ned til dine knæ. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et sluk gennem munden. Herfra samler du knæene. Langsomt bevæger. Rækker benene ud. Læner dig tilbage i dine arme og lige ryst benene væk. Herfra så løfter du dig væk fra tæppet, og tager tæppet foran dig. Fodsålerne er i underlaget, og så tager du din venstre fod, og tager din fod ind under det højre ben. Så dine ben krydser her. Så din venstre er ind under din højre. Og så lægger du den højre henover. Herfra tager du tæppet. Og så lægger du tæppet ind under det forreste skinneben. Du kan lige kigge ned og sørge for, at dit skinneben rammer nogenlunde midten af din læg. Hvis det er svært for dig at sidde her, så kom op og sidde på noget, der er lidt højere. Tag dine arme ned langs siden. Tag en dyb indånding, kig op. Og på udånding trækker du maven ind, og du læner dig frem. En gang til indånding, kig op. Udånding, træk maven ind, læn dig frem. En gang til indånding, kig op. Udånding, træk maven ind, læn dig frem. Når du kan komme længere, så runder du skuldrene, nakken, hovedet til sidst. Flex dine fødder lidt, når du kommer ned, sådan så du kan presse aktivt dine ben ud. Du kan lade armene være hernede ved langs med siden. Eller du kan tage armene om på din ryg og tage fat om modsat håndled og lade dine albuer falde ud til siden. Eller du kan strække dine arme frem og lade hovedet blive tungt. Vælg den variation af stillingen, der er mest behagelig for dig, hvor du kan sidde og trække vejret. På hver indånding presser du det forreste ben ned mod underlaget. På udånding træk maven ind og træk sædet tilbage. Indånding presser højre knæ ned. Udånding træk maven ind.
som den her stilling hedder square. Det kan være en ret ubehagelig stilling at være i. Den fremprovokerer virkelig meget irritation, vrede, ubehag i kroppen. Vi arbejder både med galdeblære, lever, nyrer og blære med det i banerne. Så det er meget på én gang. Forestil dig på hver indånding, at du kan skabe plads. Udånding, træk maven ind. Indånding, træk åndedrættet lige derhen til, hvor kroppen har allermest brug for det. Udånding, pres det ud af kroppen, den ikke har brug for længere. Indånding, træk åndedrættet lige derhen til, hvor kroppen har allermest brug for det. Og hvis den her stilling er meget ubehagelig, så er det helt normalt. Det er en stilling, hvor vi arbejder både med udrensning af galdeblære, lever og nyrer. Og det kan spænde meget, særligt omkring lårene, hofterne. Forestil dig på hver indånding, at du kan trække åndedrættet lige derhen til, hvor du mærker spændingen allermest. Og på udånding træk maven ind, pres det ud af din krop, du ikke har brug for længere. Udånding træk åndedrættet lige derhen til, hvor kroppen har allermest brug for det. Udånding træk maven ind, pres det ud af kroppen, den ikke har brug for længere. Og blive ved med at bruge dit åndedræt. Åndedrættet hjælper dig til at kunne blive det, der er svært i stillingen. Til at rense ud lige præcis der, hvor du har brug for det. Indånding, plads og bredde. Udånding, træk maven. Indånding, pres højre skinneben ned mod tæppet. Udånding, træk maven. Ryghvirvel ruller du op. Hele vejen op ad siden. Hjerner tæppet. Tag fat om dine knæ, og langsomt strækker du benene ud igen. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Du kan vise dig lidt ind i dine arme, eller bare blive siddende her. Og herfra så tager du dit tæppe, og kommer op og sidder på tæppet. Så strækker du dit højre ben ud, og lægger dit venstre ben henover. Peg tæerne op mod loftet, og tag en dyb indånding, hvor du kigger op. Udånding, træk maven ind, læn dig lige frem. Indånding, pres det højre ben ned. Udånding, træk maven ind, og læn dig frem. Når du føler, at du ikke kan komme længere, så runder du skuldrene, nakken og hovedet til sidst. Herfra strækker du armene frem, og trækker skulderbladene væk fra ørerne, der er i hovedet. Indånding, pres højre ben ned mod underlaget. Udånding, træk maven ind. Indånding, pres benet ned. Udånding, træk maven ind. Og så kan du begynde at dreje overkroppen lidt og side til side. Du kan bevæge nakken lidt. Prøv at lægge mærke til, hvor du har lyst til at bruge for et stræk i din krop. Når du har fundet stedet, så lige der og træk vejret i midte. Indånding, plads og bredde. Udånding, træk maven.
Meget bag kæben. Indånding, pres dit højre ben lidt nedad. Udånding, træk maven ind. Og så langsomt bevæger du dig tilbage til midten. Træk og vejret her et par gange igen. Indånding, pres benet ned. Udånding, træk maven ind. Så ruller du op rygstiv for rygstiv. Hoved til sidst. Lægger det venstre ben fri. Strækker benene ud til hænderne lidt bag dig. Og tag en dyb indånding gennem næsen. Udånding med et suk. Slare bag kroppen. Mens du sidder her, så bring opmærksomheden til hele højre side af din krop. Hele vejen nede fra benet, op langs maven, hele vejen op til hovedet og højre arm. Blink øjnene åbne og kom hele vejen frem og sidde. Skal ind i square igen. Så tag tæppet foran dig. Fødderne i hoftebreddes afstand. Og så herfra, så lægger du dit højre ben ind under det venstre. Og krydser det venstre hen over højre ben. Sørg for, at dit ene ben og din læg er nogenlunde krydset mod hinanden. Og herfra, så lægger du dit tæppe ind under skinnebenet. Sørg for, at skinnebenet får noget støtte her. Tag dine arme ned langs siden. Tag en dyb indånding og kig op. Udånding, træk maven ind og læn dig frem. En gang til indånding, kig op med en ret ryg. Udånding, træk maven ind og læn dig frem. Når du ikke kan komme længere, så runder du skuldrene, nakken og hovedet til sidst. Du kan lade armene blive her, eller gå armene fremme og træk skulderbladene væk fra ørerne. Du kan også tage dine arme tilbage, tage fat om modsat håndled og lade albuerne falde ud til siden. Vælg den variation, der føles rigtig og mest behagelig for dig. Indånding, pres dit venstre skinneben ned mod tæppet. Udånding, træk maven ind og træk dit sæde tilbage. Lad hovedet blive tungt. Indånding, pres venstre ben ned. Udånding, træk maven ind, træk sædet tilbage. Udånding, pres benet ned. Udånding, træk maven ind. Og hvis den her stilling også er ubehagelig på den her side, så find det sted, hvor spændingen er. Nu er din næste indånding, træk åndedrættet lige derhen til, hvor kroppen har allermest brug for det. Udånding, træk maven ind, pres det ud af kroppen, du ikke har brug for længere. Indånding, pres benet ned. Udånding, pres det ud af kroppen, du ikke har brug for længere. Udånding, træk åndedrættet lige derhen til, hvor kroppen har allermest brug for det. Udånding, træk maven ind, pres det ud af kroppen, der ikke har brug for længere. Udånding, skab plads. Udånding, træk maven ind.
Ryghvivl for ryghvivl ruller du af. Hovedet til sidst. Der falder om dine knæ. Fjerne tæppet. Ræk benene ud. Læn dig lidt tilbage i dine hænder. Tag en indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Og så kommer du op og sidde på tæppet. Så får du ej foldet det lidt højt her. Og så strækker du det venstre ben ud. Lægger det højre hen over. Læg så fødderne, foden på venstre, så tæerne peger op mod loftet. Tag armene ned langs siden. Tag en dyb indånding, kig op. Udånding, træk maven ind og læn dig frem med en ret ryg. En gang til, indånding, kig op med en ret ryg. Udånding, træk maven ind og læn dig frem. Når du føler, du ikke kan komme længere, så runder du skuldrene, nakken og hovedet til sidst. Slap af i kæben her. Slap af i hovedet. Du kan lade dine arme være her tilbage. Eller du kan strække dem frem og trække dine skulderblade tilbage, så kravebenet er bredt. På hver indånding, så presser du venstre ben ned mod måtten. På udånding, træk navene. Indånding, pres venstre ben ned. Udånding, træk navene. Indånding, pres benet ned. Udånding, træk maven ind, træk sædet tilbage. Snart bag kæben. Og begynd at bevæge overkroppen lidt fra side til side. Bevæg nakken lidt. Og læg mærke til, at der er et sted, hvor du gerne vil et lidt dybere strække. Så bliver du der. Træk og været ind i det. Indånding, plads og bag. Udånding, træk maven ind. Langsomt kom tilbage til midten. Tag et par åndedræt her. Indånding, pres benet ned. Skab plads. Udånding, træk maven. Og langsomt og kontrolleret ruller du op. Hovedet til sidst. Jeg sætter din ankel og dit knæ. Og stræk benene ud. Tag hænderne bag kroppen. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Luk øjnene og bring opmærksomheden til dine ben. Og bring opmærksomheden til hele dit venstre ben. Og hele venstre side af kroppen, hele venstre side af maven, ansigtet og hele vejen ud i venstre arm. Herfra fjerner du sættet. Kommer hele vejen ned og ligger på ryggen i constructive rest.
Når du kommer ned og ligge, så krydser du dine arme, sådan at du tager fat og modsat skulderblad. Løfter ballerne lidt op og presser midten af rygsøjlen godt ned, så du får en længde på rygsøjlen. Så lægger du hofterne ned igen. Og sænker dig ned. Halebenet bliver tungt mod underlåget. Træk skulderbladerne væk fra ørerne her. Lad dine knæ hvile mod hinanden. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et stuk gennem munden. En gang til. Og en sidste gang indånding ind gennem næsen. Udånding med et stuk gennem munden. Lad dit haleben blive helt tungt mod underlåget. Og lad hele kroppen blive tung. Du ligger her. Og lad kroppen lige fordøje alt det vi har lavet. Og lad hele den her udrensning for dine nyere, for dine blære arbejde.